Jeg er lige kommet retur fra min sommerferie, og endnu en gang er min sommerferie gået med det, jeg elsker allermest, nemlig at campere og allerhelst på en kroatisk campingplads under pinketræerne og ned til Adriaterhavet. Der sidder jeg så nede tæt omgivet af en mængde andre nationaliteter. I år, der hvor vi lå, der var der hovedsageligt tjekker, polakker, slovenere, tyskere og et par hollændere. Og det, der står mig hver dag, når jeg er på campingferie, det jeg glæder mig så utrolig meget over, det er, hvordan det kan lade sig gøre at få i det her tilfælde faktisk 6.000 mennesker på en campingplads til at leve sammen i fred og fordragelighed. Og det resultat, jeg når frem til, det er simpelthen fordi, at der over campinglivet hænger nogle enkelte regler, som alle kan forstå fornuften i, og alle har lyst til at efterleve. Næsten alle. Der er selvfølgelig altid nogen, man lige skal have en på plads. Men stort set alle efterlever det her, for alle vil gerne have en god ferie, vil gerne have en god tilværelse. Og hvad pokker har det her så med EU og dansk e-handel at gøre? Jamen, det er det med at gøre, at jeg er en rimelig stor tilhænger af EU, og det er jeg stadigvæk. Jeg må indrømme, at efter jeg er blevet direktør for FDH, har jeg set, hvor meget EU har blandet sig i, for eksempel nu e-handel, og hvor meget man går ned og detaljlovgiver på omkring e-handel med nogle love, der er fuldstændig, efter min mening, ikke som jeg har været selvstændig købmand i 31 år, ikke giver nogen som helst mening. Og når sådan noget bliver presset ned over hovedet på mennesker, så får man en Brexit, så får man en uvilje imod det. Så igen, det jeg egentlig bare vil bruge det her til at sige, det er til danske EU-politikere, til Margrethe Vestager, jeg kommer meget gerne og drikker en kop kaffe mere, men allerhelst inviterer jeg jer ned under et pengetræ ind på en kroatisk campingplads til et glas koldt hvidvin eller en kop kaffe, så skal I prøve at se, hvor dejligt livet kan leves, hvis man har enkle og få regler, som alle har lyst til at efterleve.